Velkommen til Tænkehatten Video, og velkommen til serien kaldet Uhyggelige Historier. I dag tager vi kig på den uhyggelige historie om Kaninmanden. Det hele startede efter sigende tilbage i 1903 i den lille by Clifton i Virginia. Tæt på den lille by lå et sindssygehospital, hvor folk med forskellige psykiske sygdomme boede, da de var til fare for deres omgivelser og samfundet. Det var på ingen måde et rart sted at være. Og bag sindssygehospitalets mure kunne man høre folk skrige og grine ondt og skørt alle dage og alle nætter. Hvis man ikke allerede var syg i hovedet, når man ankom, ville det ikke tage lang tid før man ville være det. Da den lille by begyndte at vokse mere og mere, og flere folk begyndte at flytte til området, blev der en bred enighed om, at ikke længere var passende at have et sindssygehospital i baghaven. Og derfor fik indbyggerne i Clifton lukket sindssygehospitalet. Dette betød selvfølgelig, at alle patienterne i sindssygehospitalet skulle transporteres til et nyt sted, hvor man kunne fortsætte deres behandlinger og holde dem fanget. I efteråret i 1904 begyndte lukningen af sindssygehospitalet, og alle patienterne blev en efter en rykket over i forskellige transportbusser, der var bygget til at transportere flere af dem sikkert til nye sindssygehospitaler. Alt gik fint, og da alle de indsatte havde fyldt busserne, begyndte de forskellige busser langsomt at køre afsted til de nye sindssygehospitaler. Det var på denne rejse, at en af busserne fyldt med patienter kørte galt og endte med at rulle rundt flere gange. Mange af patienterne var kommet til skade, nogle havde det bedre end andre, men fælles for dem alle var, at de alle prøvede at flygte fra bussen. Dette lykkedes uden de større problemer, da bussen på ingen måde længere var sikker, og patienterne flygtede derfor ud i en skov, som ikke lå langt væk fra hvor deres bus var væltet. Der gik dog ikke længe før politiet havde fundet ud af, at patienterne var flygtet ud i skoven, og det tog ikke mere end en dag, før politiet havde fanget de fleste af patienterne. Dog manglede politiet stadig et par stykker, og de fik langsomt fanget dem. Nogle fandt de efter et par dage, andre efter et par uger, og de sidste fangede de efter 4 måneder. Dette er næsten rigtigt. Politiet manglede nemlig stadig at finde 2 patienter. Marcus A. Walster og Douglas J. Griffin. Og disse 2 patienter ville på ingen måde blive lette at fange. Politiet fortsatte deres jagt efter de 2, men som tiden gik, begyndte de at finde flere og flere døde, halvspiste og ødelagte kaniner rundt omkring i skoven. Kaninerne hang fra træer med hovedet nedad og ikke bare et par stykker. Skoven var fuld af flere hundrede døde kaniner. Dette motiverede bare politiet endnu mere til at finde Marcus og Douglas. Efter politiet havde søgt i flere måneder uden noget held, opdagede de en dag liget af Marcus. Han blev fundet ved Fairfax stationsbroen, også kendt nu som Kaninmandens bro, og i sin hånd havde han en kniv, han selv havde lavet af sten. Politiet var bare glade for, at de havde fundet ham, og tænkte ikke dybere over hans død. De opgav kort tid efter jagten på Douglas, og regnede med, at han ligesom Marcus også var død, og bare lå et eller andet sted og ventede på at blive fundet. Dog gik der kun et par måneder, før politiet opdagede endnu et lig, og på ingen måde det lig, de havde håbet på at finde. De fandt nemlig en død mand hængende op i træ på samme måde, som de førhen havde fundet de døde kaniner. Dræbt, manglende kropsdele og delvist spist. Og dette var kun det første lig ud af mange, de opdagede i løbet af dagene efter. Dette fik politiet til at begynde jagten på Douglas igen, da de mente, der var en stor chance for, at han stadig var i live og havde dræbt de mennesker, de fandt rundt omkring i skoven. Denne gang lykkedes det dog politiet at finde Douglas, da de i slutningen af oktober måned fandt ham og jagtede ham hen til Fairfax stationsbroen. Douglas havde på ingen måde planer om at lade politiet fange ham, og derfor hoppede han ud foran et tog, der kom kørende med fuld fart over broen, og døde på stedet. Det siges, at Douglas i sit sidste øjeblik grinte ondskabsfuldt og skørt, og man tydeligt kunne høre ondskaben i ham. Senere fandt politiet ud af, at grunden til, at han var havnet på sindssygehospitalet, var, at han omkring 10 år tidligere havde dræbt sin kone og børn på en søndag i påsken. Dette burde have været slutningen på historien, men historien om kaninmanden sluttede skam på ingen måde her. Året efter, på Halloween nat i 1905, var der en gruppe af unge teenager, der hang ud ved kaninmandens bro, og drak lidt alkohol og gjorde det teenageren nu engang gør ved en uhyggelig bro på Halloween nat. Kort tid før midnat
havde de fleste af de unge teenager forladt stedet, og kun tre af dem havde besluttet sig for at blive lidt endnu. Dette er et valg, de nok hurtigt fortrød, at de havde taget. Da klokken præcis ramte midnat, kom der et stærkt lysglimt fra præcis der, hvor børnene stod, og på blot et par sekunder var de alle døde. Deres halse var skåret over, de var skåret op på midten, og de var blevet hængt fra broen. På den ene side af broen hang de to drenge, og på den anden side hang den ene pige. Ifølge legenden skulle der hvert år i slutningen af oktober måned, omkring Halloween, dukke mange døde kaniner op rundt omkring i skoven, og især tæt på broen, hvor kaninmanden døde. Og i tunnelen under broen skulle der dukke en kaninlignende mand op, som efter sigende skulle dræbe en, hvis han kunne nå at fange en. I de mange år efter har der efter sigende været flere unge mennesker, der har været dræbt på præcis samme måde, fordi de skulle vise, at de ikke var bange. En af disse år var Halloween nat i 1906. Kun et år efter de tre teenager var blevet fundet døde, besluttede en gruppe af 7 teenager at blive under broen for selv at se, om der ville ske noget. Dog besluttede den ene pige, Adrian Hatala, at hun ikke turde alligevel og besluttede sig for at holde lidt afstand til broen og tunnelen, da hun ikke turde at være i den, når klokken blev midnat. Dette var den rette beslutning, og det siges, at hun så et lysglimt på togsporene lige før midnat, hvorefter der kom et skarpt og stort lysglimt ind i tunnelen. I samme sekund som lysglimtet kom ind i tunnelen, kunne hun høre skrig fra hendes venner, og få sekunder efter hang de alle for broen, ligesom året før. Adrian flygtede skræmt og grædende hjem, og havde svært ved at fortælle folk, hvad der var sket den nat. Det endte med, at Adrian blev beskyldt for at være skyld i teenagernes død, og hun blev derfor kort tid efter sendt til et sindssyge hospital. I årene efter var der ingen teenagers, der var i nærheden af broen på Halloween nat, og derfor blev Adrian på sindssygehospitalet. Dog i 1913 blev 9 teenagere fundet døde dagen efter Halloween nat, og ligesom i 1905 og i 1906 var de blevet dræbt på præcis samme måde. Dette betød, at der blev besluttet, at Adrian ikke længere skulle straffes, og hun kunne blive løsladt, da hun tydeligvis var uskyldig. Desværre var hun ikke længere sig selv, og de mange år på sindssygehospitalet havde gjort hende sindssyg. Og derfor blev der besluttet, at hun skulle blive der alligevel. Sidenhen har folk generelt holdt sig væk fra broen og tunnelen på Halloween nat, med et par få undtagelser årene 1943, 1976 og 1987, hvor der efter sigende skulle være blevet dræbt en række af unge teenagers, der ikke troede på legenden om kaninmanden. Dette er dog ikke det eneste tidspunkt, kaninmanden har vist sig selv og angrebet uheldige mennesker. Tilbage i oktober i 1970 havde en soldat og hans kæreste parkeret deres bil omkring midnat for at snakke. De havde lige været til en fodboldkamp og havde besluttet sig for at køre ind til siden for at snakke lidt med hinanden. Kort tid efter de var begyndt at snakke, bemærkede de begge, at der var noget uden for bilen, der bevægede sig. Få sekunder efter de havde set en skikkelse bevæge sig uden for bilen, blev bagruden af bilen smadret, og en mand, der lignede en kanin, råbte af dem og skreg, at de var på hans område. Kæresteparet skyndte sig hurtigt at trykke speederen i bund og kørte så langt væk fra manden, som de overhovedet kunne. Og da de kom hjem, fandt de en økse på bagsædet af deres bil, som kaninmanden havde brugt til at smadre ruden med. Det lykkedes aldrig politiet at finde den person, der angreb kæresteparet og deres bil, og derfor tror mange, at dette var endnu en af kaninmandens ondskabsfulde handlinger. Sidenhen har folk generelt holdt sig væk fra kaninmandens bro på Halloween, og politiet skulle efter sigende holde vagt i området af broen på Halloween aften, så ingen teenagers kan liste hen til broen. Dette var historien om kaninmanden, en psykopatisk morder, der døde, men som nægtede at forlade denne verden uden at fortsætte med at dræbe utallige mennesker i de mange år efter hans egen død. Tror du på kaninmanden? Og tror du, det er muligt, at man kan være fyldt med så meget ondskab, at ens ånd hjemsøger et område og dræber folk selv efter ens egen død? Eller er det hele bare noget pjat? Og tør du at besøge kaninmandens bro i tunnelen på Halloween nat? Smid gerne en kommentar med det. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Hvis du har en videoidé til en video, du gerne vil se mig lave, så skriv det ned i kommentarfeltet. Ellers må I gerne smide et like og klikke på subscribe-knappen,
Og glem nu ikke lige den lille klokke, hvis du gerne ser flere af sådan nogle videoer her. Ellers så kan du også følge mig på diverse sociale medier som Snapchat, Instagram og Twitter. Links er nede i beskrivelsen. Tak fordi du så med. Vi ses forhåbentlig snart igen. Pas godt på dig selv.